Der er rigtig mange, der spørger mig, hvordan var det, og du smager ikke svagt. Love you! Hvad? Det er sådan en fed følelse, man ikke rigtig kan svare på, ikke? Jo. Ja. Men jeg tænker bare, den bedste måde at forklare det på, det vil jeg sige det sammen for. Jeg er sikker på, at I kender mig. Det kan jeg så tit, men kan jeg. Så jeg må gerne sige, at jeg kommer her. Just a minute, 10 seconds.